Hey, altså. Det skal allerede nå, det skal Bank, bank. Hvem er det nu? Nej, det er Ole. Okay, jeg kommer lige med. Okay, nu skal vi gøre. Okay. Okay, jeg har det hele. De dejlige solbriller, jeg skal lige. Ja, de sidder perfekt. Så er det klar. Ej, altså, hvor en fin restaurant er kommet. Ej, jeg hører scenen der, altså. Ja. Ja. Lad os se nu. Nanangreb, hvad er det for en underlig slags menu? Det ved jeg ikke. Jeg har fået unquestioning. Den tror jeg faktisk godt, jeg vil prøve. Hvad er det med? Altså, det er med sådan noget, sådan lidt kødblomster, jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Og så sådan et stjerneskud-agtigt. Altså, ej, det ser altså lækkert ud. Hvad vil du have? Jeg tror, jeg kan det med fisk. Ej, det ser så lækkert. Godt. Sjældent plus en sjældent. Jeg prøver lige at kalde. Tjener. Jeg binder lige nogle smør på. Okay, tjener. Ja, Okay. Hej tjener. Vi har bestemt os for unquestioning. Og så vil vi også godt have, hvad var det, du skulle have? bare en marineret fisk. Ja, en marineret fisk. Hvor skal jeg bede om menuerne? Ja, okay, her. Det er bare mig. Okay. Jeg tager den hele. Okay. Den kommer lige lidt. Jeg går lige ned. Okay. Nej, altså, jeg tager lige en ørering. Hvor er det svært at binde den? Ja, altså, hvor er min ørering? Jeg tror, den ligger lige der. Ja, der er det døren. Okay. Og så er den. Ja, jeg har det. Okay. Tak. Ej, det ser lækkert ud. Nej, altså det er på det fremme. Kinesiske kønne. Nej, de der meget sammen. Okay, hvordan gør man det her? Altså, lad os nu på den fisk. Du skræmmer jo gæsterne. Okay. Altså, sådan spiser man ikke. Du skræmmer dig. Man skal spise med stikket. Hey, det var min! Okay. Nu får jeg den. Så har jeg den. Jeg har den næsten. Jeg har den næsten. Jeg har det. Jeg har den. Jeg har den næsten. Jeg har den. Giv mig den nu. Du bare tage den. Nej, det gør man ikke. Hvad fanden? Der var sådan nogen, der bandede. Smagte godt. Ej, ja. Ej, Jeg tror heller, vi kan gå ind i det. Ja. Det er til mig. Der er nogen. Okay.